Hej, mit navn er Simon, og jeg er ultralydsscanner her på klinikken. En ultralydsscanning er et her nu billede af den struktur, der giver smerter. Det foregår ved at sende lydbølger ind i det beskadigede væv, som scanneren laver om til et billede. Fordelen ved en ultralydsscanning er for eksempel, at man kan se muskler, sener, knogler i modsætning til et røntgenbillede, hvor man kun kan se knogler. Og så har den fordel, at vi kan lave en scanning under bevægelse for at se, om der kommer noget i klemme. Der er ingen bivirkninger, det vil sige, at alle kan få lavet en ultralydsscanning, også gravide. Så hvis du har brug for at vide præcis, hvad du fejler, så kom ind til mig, så skal vi nok finde ud af det.